Jeg hedder Søren Møller, og jeg har været forstander i 8 år på Gribskov Efterskole. Gribskov Efterskole kan kendetegnes ved, at vi er en skole med 2 linjer. En outdoor-linje og en mediekommunikationslinje. Og så er vi en skole, hvor vi lægger vægt på tryghed og fællesskab, og en skole, hvor vi alle kender alle. Vi ligger her på toppen af det smukke Nordsjælland, tæt på skov og strand. Og så har vi nogle faciliteter, som er spritnye, og som vi ikke er bange for at bruge. Vi har 4 valgfag her på skolen. Det ene er idræt. Det handler om en god oplevelse i idrætten. Det vil sige, at vi er ikke, skal man være elitehåndboldspiller, så er det ikke her, man skal være. Men vil man godt have en god idrætsoplevelse med rigtig mange discipliner, forskellige discipliner, så er det et af vores valgfag. Det andet er musik, og det handler om samspil, lejrbålsguitar, deslignende. Der findes jo ikke noget bedre end at gå en tur en aften herude, og så hører man musikhuset. Det er ved at væggene er ved at gå fra hinanden, fordi der bliver spillet hård rock af 5 elever derinde, der har lavet et band. Så har vi Krea. Krea, der arbejder de med ler, de tegner, de tager på udstillinger og laver reproduktioner. Og så har vi design, og vores designhold, de laver mange spændende ting. De har blandt andet lavet grammofonplader om til skåle og lavet balloner og garn om til lamper. Og det er kun fantasien, der sætter grænser der. Det bedste her på skolen, eller det bedste ved os, er, at vi formår at skabe et sammenhæng mellem fællesskab, kreativitet og faglighed.